Det er færdigt, der. Den er bare så sødt og knæbig.
til at komme ud og jagte damerne. Skal jeg slukke den? Nå, den skal bare helt. Ja. Hvad venner? Hold da, Basser. Ja, så er jeg kommet op og sit sif. Ja. Ej, de er ikke bange. Nej. Er de fine sif? En masse. Det så kamelen. Du skal ikke snakke med andre herinde. Det er en lille bide hest. Spændende. Ja, hvad er det? Ja, det er fine. Ja, de har tændt sig. Hvis jeg er glad, er han lidt bange for. Men en stor papegøje, jeg tror, hun trækker sig. Ja. Jeg tror, de kan mærke, at den syge, at den bare siger, du skal da bare lide. Ja, hun siger underligt heroppe.